Hej med dig. Tusind tak, fordi du har lagt en ordre her hos Molly og Emil. Jeg håber, du bliver rigtig glad for dit køb. Måske du følger os på de sociale medier, hvor vi dagligt viser en masse af vores lækre nyheder online. Husk, at vi står til rådighed 24/7, og min søde kundeservice-kollegaer, de sidder klar til at svare dig næsten hele døgnet. På gensyn her hos Molly og Emil. Hej hej!